Stop, jeg har det bag, ja. Subscribe. Nej, subscribe til what? Det er ikke engang godt nok, det der. Det er jo mega godt, det er, det konge. Så er der collab. Ja, så er det der. Subscribe til what? Okay, har du nogle spørgsmål til mig? Lukas og morfar er seje. Subscribe til Lukas og morfar. Så er der collab. Hey, collab, collab, det her det vil være min fansen her, og nu laver jeg ikke det, så jeg på dig. Collab, collab, noget i kommelse, no worsting, okay, tjek noget i kommelse. Der hvor vi kommer fra, kalder vi det her mål. Ja, og subscribe til Bertram, han har et subscribe, var det mig? Ja, subscribe til Bertram, og subscribe til... Spis suppe, eller dine tænder bliver rådne. Okay. Og subscribe til...